starte af min klip forfra her, så jeg havde adskilt. Jes Torp, det blev 4-1, og dermed en samlet sejr på 10-2 over Derry City. Og så venter der en ungarsk modstander i Ferencváros. Jeg ved ikke, hvordan det udtales. Det tror jeg, det er sådan. Og det bliver i næste runde af den her kvalifikation til Europa League, som er så vigtig for FC Midtjylland. Hvad ved du om Ferencváros? Ej, jeg synes, det er en lidt uheldig lodtrækning. Altså, vi er topseedet, man kan sige. Ferencváros er jo bare for 2 sæsoner siden vandt i det dobbelt. Har jo traditionstro, spiller rigtig mange europæiske kampe, er med mere eller mindre hver eneste år. Og vi kan sige, sidste år mødte vi jo Videoton, som vel er lidt lavere rangerende end Ferencváros. Der mødte vi først i 3. runde, så dem bøvlede vi rigtig meget med. Så det vidner om, hvilken svær modstander der er allerede i 2. runde. En tysk træner, Thomas Doll, kender folk måske som tidligere spillere, har købt rigtig mange dygtige spillere ind og sat sig helt sikkert i år på at tilbage råber mesterskabet i Ungarn, så der venter også en rigtig svær modstand. Det er en traditionsrig og stolt klub, som du siger. De har vundet 29 mesterskaber senest i 15-16 sæsonen. Hvad tror du, at der ligger for en sult ned ved dem for at komme i det her europæisk, som de ikke har været en del af i 10 år? Jamen, det bliver en monstersvær kamp. De er helt sikkert ved at bygge noget op. De har også fået bygget et fantastisk stadion for år tilbage, så der venter også en heksekedel allerede på torsdag dernede, hvor vi skal skabe os et godt udgangspunkt, så vi har noget at spille om på MCH Arena, hvor vi forhåbentlig på vores egen hjemmebane kan afgøre kampen. Men jeg forventer 2 meget lige og tætte opgør mod 2, tror jeg, mandskaber, der faktisk kunne have klaret sig rigtig langt. Så det er jo rigtig tidligt at skal møde så svær modstand, men vi er kommet godt fra land. Vi glæder os. Vi skal lige have snakket den her kamp igennem, og så skal vi allerede begynde at kigge mod Ferencváros som næste modstander. Vi har allerede scoutet lidt på dem, men nu skal vi lidt mere dybt med det. Hvad betyder det at spille ude først? Om det siger man som udgangspunkt kan være meget godt. Det er jo det, at man sådan kigger hinanden lidt anden og sådan ting. Og kan vi måske endda score et udebanemål, vil være rigtig vigtigt, så har vi, vil vi give os selv et godt udgangspunkt. Men igen, jeg tror det her det bliver 2 meget lige og tætte kampe, så det bliver spændende. Og allerede i 3. kamp, kort efter opstarten, skal mødes så svær en modstander. Der var flot opbakning, hedder det, på MCH Arena til den første kamp her med over 5.000 tilskuere mod Derry City. Hvad betyder det for holdet og for jer at få en flot opbakning i de europæiske kampe i starten af sæsonen? Jamen, det her har jo kæmpe stor betydning. Det, at vi har en 12. mand, det, at vi mærker det i vores hjemmebane, det, at modstanderne kommer og tænker, hold da fast, der er folk, der bakker op, der tror på hjemmeholdet, det er altafgørende. Og det, at folk er derude i den første kamp mod Derry City, gør jo også, at vi har de her ekstra motivationer, kræfter og energi og lyst til at vil vise alle vores fans, at vi gerne vil sammen med dem komme langt i Europa. Derfor spiller vi også den fantastiske kamp og vinder superflot 6-1. Og det er den rejse, vi skal på sammen, og der er MCH Arena og alle vores fans jo en vigtig faktor for at tage det her næste vigtige skridt mod så svær en modstander. Så der har vi brug for al den opbakning, vi overhovedet kan, på trods af, at vi jo midt i sommerferien. Så alle, der kan lægge vejen forbi, dem må vi bede om at komme ud og hjælpe os, for vi har brug for hjælpen.